Kald soldaterne sammen. Jeg leder dem ud i ørkenen efter Moses. Farao har talt. Rollen som Ramses er meget anderledes end de ting, jeg har lavet før i min karriere. Fordi den er lidt mørkere. Glem ikke, hvem du taler til. Jeg er farao hersker over de to riger. Det, som jeg godt kan lide ved den her forestillings fremstilling af Ramses, er, at den er ikke så ensidig, som den er i tegnefilmen. Han er ikke ensidigt ond. Der har været alt for meget død. En kæde af død, der strækker sig tilbage til min far og længere tilbage end det. Jeg har tænkt mig at bryde den kæde. Og denne her forestilling er kommet til at handle om mennesker, og ikke karikatur af mennesker. Det er ikke Moses, som ubetinget er den gode, og Ramses, som ubetinget er den dårlige. Hver eneste præst og aristokrat vil være imod det. Det vil være mig alene mod alle andre. Forestillingen har lige taget et skridt længere mod det menneskelige, det som gør lidt ondt. Jeg må bære i nat, i mit hjerte til jeg dør. Det er helt vildt fedt at spille sammen med Deluxian. Han er et naturtalent. Og jeg siger, at du er uskyldig. Jeg siger, at du er min bror. Nej, Ramses! Vi er der bare sammen på scenen, og det synes jeg virkelig. Altså, det kan jeg virkelig. Det kan jeg godt. Jeg kan være din. Nej, bror, ingen magt. Jeg spillede sammen med ham året før han kom ind på akademiet, og det år han blev færdig på akademiet, der spillede vi sammen i klokkerne. Så han er bare helt vildt flink, og han er bare helt vildt, altså en dejlig person. Det betyder også bare helt vildt meget, når man skal dele den her lille bitte garderobe i, ja, hvor lang tid, 4 måneder. Min funktion i det her prøveforløb har været lidt anderledes, end det plejer at være, fordi Jason har været ham, der skulle på først. Så det vil sige, at jeg har faktisk siddet mest på sidelinjen og siddet og noteret, og så går han og står han der og noterer det arrangement, som der bliver lavet. Det har været lidt specielt for mig, at jeg har skulle lære det lille smule mere fra hovedet end fra kroppen. Du er jaloux, og du vil såre mig! Vil du slås? Og jeg fungerer omvendt. Jeg er bedst til at lære gennem kroppen, og så kan det komme op i hovedet bagefter. Du er bare selv om det! Det er snyd! Og nu står vi i dag og har lige fået orkester på dansk, og nu kommer der 850 mennesker i salen i aften. Så det er spændende.